Jeg har været ude for en skiulykke, hvor jeg faldt og kom alvorligt til skade med højre knæ, hvor jeg blandt andet ødelagde det forreste korsbånd og det mediane sideledbånd. Efter operationen havde jeg en periode på 8 uger, hvor jeg gik med donjoyskin på benet. Og så startede jeg genoptræning, som så var meget kort og blev afbrudt af en sommerferie. Og så her de sidste 4 uger har jeg sådan intensivt været i gang med genoptræning. Og det er 2 gange om ugen, hvor jeg går hos en fysioterapeut på et hold for knæskadede personer. Altså typisk starter vi med at varme knæene rigtig godt op, hvor vi sidder på en motionscykel cirka et kvarter. Og så går vi i gang med sådan forskellige stationsøvelser, hvor vi laver en masse øvelser for benet. Vi laver squat og lunges og trampolinøvelser, og vi laver en masse stabilitetsøvelser for at lære at blive bedre til at holde balancen. Og vi laver også øvelser for rigtig mange haseøvelser og for lægmusklen og for hele låret og for ballen. Ja. Jeg har ikke fået nogen udsigter endnu, og jeg vil skyde på, at der i hvert fald går et par måneder, før jeg kommer til at løbetræne. Og så bliver det selvfølgelig nogle meget korte ture og et meget, meget langsomt tempo. Jeg synes, det var en rigtig god oplevelse. Jeg startede med at gå på løbebåndet helt i mit eget tempo. Og stille og roligt satte vi mere og mere hastighed på, så jeg kom op og løb. Og det var en rigtig god oplevelse. Jeg havde ingen smerter i knæet. Og jeg kom op og løb med en 8-9 km i timen. Det er selvfølgelig ikke hurtigt, men det er jo bedre end ingenting. Så det var alt i alt en rigtig god oplevelse. Så lavede jeg efterfølgende nogle squat-øvelser sammen med fysioterapeuten. Og vi fokuserede på at prøve at lave nogle etbenede squat, fordi jeg har en tendens til meget at bruge mit raske ben rigtig meget i squatøvelser. Så for at presse mig til at bruge træningsbenet, så lavede vi nogle etbenede squat. Man helt sikkert kunne komme hurtigere i gang med at løbe, hvis man havde mulighed for at bruge sådan et produkt.